Quizzen rock eller godstog, der er der selvfølgelig noget på højkant. Jeg kan sige, at vi spiller om natholdskopper, naturligvis. Og vi spiller om en Diplomatico rom. Den fineste rom ifølge natholdsredaktionen. Og så kan jeg sige, at vi spiller om dette lokomotiv, der trækker noget. Der trækker denne godsvogn med skunk, eller jeg ved ikke, hvad det er. Fuglefoder, et eller andet, der er oppe i. Og det kommer til at foregå sådan her. Den første disciplin, vi skal ud i, det er zoom-disciplinen. Og om lidt, der kommer der et billede op på skærmen her ved siden af mig, som er der zoomet helt ind på. Og langsomt begynder det så at zoome ud, og det er jeres opgave at gætte, om det, vi ser på billedet, er rom eller godstog. I trykker jer ind, når I mener, jeg har svaret, og den virker. Perfekt virker din, Christian. Genialt. Der er ikke nogen lyd, når jeg gør det. Jamen, det var, fordi han slukkede den, ikke? Nej. Okay. Ja, for det var. Nå. Er I klar? Spørgsmålet er det rom, eller er det godstog? Og I trykker jer bare ind, når I... Høj, klumpen! Det er en rom. Det er lige præcis en rom. Lad os se, om det er det rigtige svar. Tak for det. Det er en Olivades Exquisito. Den koster omkring 450 kroner. Har du smagt sådan en før? Det er ikke den der, har jeg ikke. Nej. Jeg vil gerne. Så altså et point til den gode Christian, mine damer her. Tak for det. Her kommer den næste spørgsmål, er om det er et rom eller et godstog. Klumpen igen. Det er et godstog. Det er her. Lad os se, om det er rigtigt, om det er et godstog. Ja! Yes! Yes! Klumpen er altså foran med 2-0, og det er, inden vi går videre til den næste disciplin. Her tager vi udgangspunkt i et navn, og så skal I gætte, om navnet har noget med rom eller godstog at gøre. Og her kommer navnet. Den er, der trykker først ind, er den, der har mulighed for Clinchfield. Ja. Og Rasmus, hvad siger du? Clinchfield, er det rom eller godstog? Jeg gætter på rom. Du gælder på en rom. Lad os se, om det er rom eller godstog. Ej! Nej! Ej, og der er endda to Clinchfields samlet. Det er en 30-12'er, kan jeg sige. Der er 30-12'er, nogen har købet. Nej, en 36-04. Så får jeg point nu? Det er, så får du pointet, fordi... At, yes! Men prøv at høre! Ja, ja. Du gør det svært for dig selv også. Det gør jeg. Ja. Rasmus, lad os bare lige prøve at tage en mere. I får et her. Santa Teresa. Santa Teresa. Er det, Rasmus? Altså, jeg har noget. Rom eller godstog? Jeg der gætter på godstog, faktisk. Du får 1000 point. Der er 1000 point, hvis det er rigtigt. Hvad gætter du på, rom eller godstog? Jeg gætter, jeg vil så gætte på godstog, altså. Du gætter på et godstog. Lad os se, hvad det er Santa Teresa. Nej! Så vinderen er quizzen, rom eller godstog, med 1004 point. Klumpen, mine damer og herrer. Godt gør jeg til den. Respekt for dig. Klumpen, du får også lov til, du vinder sgu også skunktoget, hvis det er. Hvis det er, at du kan fortælle mig lidt om, om rommen. Vi kan måske få billedet op igen, og så kan jeg fortælle dig, at den er lavet på en ægte solera. Hvad betyder det? Det er et godt spørgsmål. Et sukkerrør eller sådan noget? Ej, det er ikke dumt faktisk, men det er overhovedet ikke det. Nej. Det er et fadsystem, hvor det hele tiden er gammel rom i blandingen. Det er rigtigt. Fedt. Ron Antico de Solera. Ah, okay. Solera. Ja. 400 kroner koster den. Mine damer og herrer, giv en stor hånd til vinderen af... Rom eller godstog.